Inde i den der fil, der hedder ECW, den indeholder koordinatet, hvor billedet hører til. Ja, så lige skal gå et skridt tilbage, Tim. Det, der starter ud med, det er, at jeg har et højdekort her. Nu har jeg så gemt den, fordi den ser bare mørk ud. Det er hele højdekortet over Danmark. Ja. Så har jeg hentet alle de ting ind med veje og vand og motorveje og alt det videre. Så kommer det til at se sådan her ud. Ja. Så ud over det, så fra kortoplysninger sådan et eller andet, der har de 10 km kort, så det vil sige, at hver kasse er 10 km høj og 10 km bred. Ja. Og de er i en vanvittig høj opløsning. Det er jeg så i gang med at hente her. Alle dem her. Ja, der er en terabyte data. Jeg har så hentet et par stykker her og lagt ind. Når jeg lægger dem ind på kortet her, jeg har ikke flyttet en millimeter på noget af det. Nej, nej. Kan du prøve at gå ned, og kan vi lige finde noget, hvor vi har lidt flere ting på her? Men det har du der, det er jo fint. Altså, vi har lidt skov her måske. Jeg ved ikke, om den bliver defineret som skov, men vi har i hvert fald en vej her. Hvis jeg fjerner det her. Når du ser, så har den det med ind der. Når vi så går, skal vi have fundet noget vand. Der var noget vand her. Og så fjerner jeg igen. Ja, det ser ret præcist ud. Ja. Det er et bebygget område. Okay. Og det blå, det er vandet. Sejt. Ja. Så gør den lille natsø, der ligger der. Ja, det er da helt vildt. Ja. Og, det, og der, der kan du så gå ind og definere, at i det lag, der hedder vand, der kan du sige, at der skal den bruge den DDS-fil, som der er i kontor, der giver bølger på vandet. Ja, ja. Ja, ja, og det kommer så noget med, der kan man arbejde i, hvordan det skal laves. Det ved jeg ikke lige, hvordan det laver det nu. Men der er noget med, hvordan med hvilke lag, med hvilke farver, der så skal defineres som værende vand. Ja, og du kan også gøre det med dem, der hedder highway, road og motorway. Dem kan du så definere, at det skal være asfalt. Ja. Som en DDS-fil, ikke? Og så kommer der asfalt på alle vejene. Men altså, lige for at gøre den færdig, det så betyder det her, det er, når vi får lagt alle dem her ind, så har vi et fuldstændig præcist kort, med højdemæssigt, med vejmæssigt set, og alt det der, det ligger fuldstændig præcist. Så som det skal være. Så den del, den er egentlig fin nok. Det arbejde, der så ligger i efterfølgende, det er lige de her, med de her lag her, hvordan kunder den skal gøres det. Ja. Noget af det, som jeg har snakket med Chris om nu her, det er, i og med at hver title her, den fylder 2 gigabyte. Det er 1 terabyte pakkede filer, der skal lægges ind i et kort. Ja. Det tror jeg ikke, min computer den kan holde til. Nej. Så ja, vi skal have reduceret størrelsen på det her, eller have lavet en kompression på den her, ned til sådan, at det er nogle filer, vi kan arbejde med. Ja, det er klart. Men der var det kan måske være 5 eller 10 eller 50 megabyte per title, altså et eller andet, som vi kan bruge til noget. Ja, men er der begyndt at komme noget inde i forumet om, hvordan man laver landskaber? Der er ikke så meget omkring det her. Nej. Men det kan jo være, at det kommer senere. Men det ser jo ud til, at det ligger rigtig præcis, det der. Hold op. Det er helt vildt præcis. Og det, som jeg har lavet på et tidspunkt der var jeg inde og importere sådan en 2 gigabytes. Den fil, vi sidder og kigger på der, den har jeg haft importeret. Og så rettet opløsningen fra 80.000 til 8.096. Ja. Og den skal jo bare lægges ind i stedet for den der. Fordi ja, så passer det med, at når den bliver delt op i DDS-filer, så er den jo stadigvæk i det opløsning, som Condor kan arbejde med som max. Så prøv at gemme den som ECW igen, Chris. Ja, men jeg er ved at læse den ind nu her. Nå, jeg flyver lige en lille tur, men jeg lytter med på TeamSpeak og kigger ind med. Ja, fordi nu har den åbnet den. Du skal ned op i Image, der, og så skal du ned i den der Rise Resample, der.
Og så kan du se, at den står til 20.000. Der skriver du bare 8.006. Ja. Og så husker den derovre i den anden side. Og så skal du bare sige OK. Så bliver den lige dasket om til et andet format. Så er den færdig med det. Så går du op og siger save. Ja, du skal sige save as. Så du er sikker på, at den, så du har en, det er jo den nye, gamle navn, ikke også? Den skal du lige gå ned i filtype. Og så vælge den der, yes, præcis.